Velkommen i køkkenet. I dag skal vi lave nogle opskrifter fra den måltidskasse, der hedder to måltider til fire. Og det vi skal lave i dag, det er først nogle råmarinerede grøntsager. Vi har valgt nogle kål og nogle rødfrugter. Vi vender dem sammen med noget gedeyoghurt og nogle ristede krydderier. Til det skal vi have nogle kogte kartofler, og så skal vi have nogle små hakkebøffer med persille. Så det er dagens ret. Råmarinerede grøntsager i en yoghurt med nye kartofler og hakkebøffer med persille. Ja, nu har jeg skyllet alle mine grøntsager, men det første jeg starter med at lave, det er egentlig min dressing til min kål. Fordi kålen må gerne stå og trække lidt. Så nu har jeg fået fat i sådan en dejlig gedeyoghurt. Det kunne også have været en helt almindelig yoghurt. I den nu har jeg ristet nogle krydderier her, og nu er det jo ikke duft-tv, men der er en dejlig duft herinde af spidskommen og koriander. Men det kunne også have været alt muligt andet. Jeg har samlet det med lidt hasselnødder og en morter her. Så får vi lige knust nødderne lidt og krydderierne blandet rundt. Hvis man gerne vil have en meget sådan børnevenlig udgave, og hvis man er lidt bange for krydderierne, jamen så er yoghurten rigtig fin, bare med citronskal og måske lidt rørsukker og havsalt og sort peber. Men lidt krydderier giver jo lidt farve på hverdagen. Lidt peber skal vi også have i. Og noget salt. Så rører vi egentlig dressingen rundt. Og så kan den stå og trække. Mens vi gør grøntsagerne klar. Grøntsagerne vi har valgt er kål. I det her tilfælde er det romanesco kål, men det kunne også have været blomkål eller broccoli. De her kål er alle sammen rigtig velegnede til at servere rå. Og man kan så vælge at skære det fint. Nu skærer jeg det sådan her, og skærer det lidt på den anden led. Man kunne også have taget et rivejern og revet det. Men det gør egentlig ikke noget, at man kan se lidt stykker i. Man kan også sagtens egentlig have det i nogle store buketter. Det er bare lidt sværere ved at tage imod smag, så skal det lidt længere og længere i lagen. Så små stykker sådan her. Og efterhånden, som vi får skåret dem, tager vi dem op i marinaden. Det er så meningen, at al kålen her, og så cirka den her portion rødder, skal skæres og op i dressingen. Så det skærer vi nu. Så nu startede jeg med at lave dressingen og skære tærnene, så de er klar til at vente op. Hvis man har en lille smule travlt, så kan man jo skynde sig at sætte kartoflerne over først, og ellers så kan man gøre det bagefter. Jeg tog skallerne med, altså skrællen med fra rødfrugterne. Det er fordi, vi på nuværende tidspunkt stadig har nogle meget fine, tynde skraller. Så det synes jeg, det er rigtig fint, men hvis man hellere vil have dem skrællet, kan man selvfølgelig gøre det. Så vender vi det rundt, og som I kan se, så er der meget lidt dressing i forhold til grøntsager. Det er, sådan, det er meningen, at den skal være sådan en tør salat med masser af grønt og ikke så meget dressing. Men når det her har fået lov til at stå og trække i en 20-30 minutter, mens kartoflerne koger og vi steger bøfferne, så vil det også trække noget grøntsagssaft ud fra grøntsagerne, og så vil den blive rigtig fin og saftig. Når den er ved at være klar til at servere, så vil jeg skære lidt af det her persille og vende op i. Så skal vi i gang med hakkebøfferne, og alt efter hvor mange børn der er i familien og hvad I kan lide, så kan man jo komme ting og sager i dem. Jeg tror i dem her, der kommer vi egentlig bare lidt persille i, og så kommer vi noget salt og peber i farsen. Man kan også vælge bare at lave bøfferne og så krydre udenpå, men en lille smule saftige ting indeni er også rigtig rart. Man kan så vælge at tage kødet op i en skål og gøre det, men jeg plejer egentlig bare at tage det på mit kødbræt. Salt og peber, krydderier, kunne også være chili eller
rodfrugter. Sådan her, så arbejder vi det ind i farsen. Det siger selvfølgelig sig selv, at man skal sørge for at have et rent bræt, så man skal have rene fingre osv. Og det vi så kan gøre, det er at lave nogle hakkebøffer i den størrelse, vi synes de skal være. Jeg kan måske godt lide at lave dem lidt små, og så lave lidt flere af dem. Grunden til, at vi ligesom lige markerer dem op her, det er fordi, det er rart. Og så, fordi hvis den har sådan lidt uens overflade, som de her takker gør, jamen så får den lidt nemmere ved at tage fat på stegepanden. Så skal vi til at stege bøfferne. Og man kan sige, at de fleste af os kan godt stege en hakkebøf. Sådan noget frisk hakket oksekød kan jo enten være rødt, eller rosa, eller gennemsigtigt. Hvis man gerne vil have en gennemsigtigt, så skal man tjekke, at det kødsaft, der kommer ud, er klart. Men man kan sagtens servere den rød eller rosa. Der er relativt meget fedt i hakkekød. De kødstykker, vi naturligt hakker, vil have en 10-12% fedt. Så det er egentlig rigeligt til, at man godt kan stege dem på en tør pande. Hvis man vil have noget fedtstof på, så kan man sige, at hvis det er olie, så giver det høj varme, så er det nemmere at lave en rød bøf. Hvis det er smør, så giver det lidt lavere varme, men den bliver mere brun og karamelliseret, og det giver mere smag, smørsmag. Så der kan man vælge enten en tør pande, eller komme lidt smør eller olie på. Nu har vi krydret farsen, men det er alligevel også rart at have lidt frisk peber og salt på ydersiden. Så skal de stege, og de skal have de her 3-4-5 minutter på hver side. Ja, så er vi kommet så langt, så vi har taget vores råmarinerede kål og rødder op i et lille fad. Vi har kogt kartoflerne. Det serverer vi til også. Og så har vi vores små hakkebøffer. Det man så kunne sige, hvis man gerne vil have lidt ekstra hakket persille omkring sine bøffer, kan man jo gøre det. Man kan også tage lidt ekstra krydderi på. Man kunne vælge at komme lidt kapers eller lidt citron, hvis der er nogen, der vil have lidt mere spice. Men ellers er den der. Og sørg for at spise masser af det her, lidt mindre af det her, og så en lille smule af kødet. Råmarineret kål og rodfrugter, nye kartofler, hakkebøffer med persille. Velkommen.